på et job for nogle, kan jeg godt sige, mange uger siden. Så kender I det med, at man går ud af døren, og så kan man bare mærke, jeg hænger fast i noget af den dør der. Muligvis dørhåndtaget. Det gjorde jeg. Fordi man sådan lige ikke lige får at se sig om, at det hele går lidt hurtigt. Jeg har gjort det, man skal. Ligesom hvis man kører galt. Stop skaden. Det har jeg gjort. Jeg har sat masker med at køre på alt, hvad der kan løbe her. Stop skaden. Sørg for, at den ikke kan komme mere til skade. Altså enten så skal man afsikre området, eller også så skal man få det ind til siden. Jeg har lagt det ind til siden her, så jeg har bare stoppet skaden, lagt det ind til side. Onsdag forrige uge, det var sidste gang, jeg var live over i medlemsklubben. Det er min 12-ugers kursus, som der er en medlemsklub. Det var sæson 5, og lige om lidt, der begynder sæson 6, som der er åben for pladser til nu. I medlemsklubben, der viste jeg lige her til vores afslutning, hvordan jeg reparerer, hvis der går hul på noget af mit strik. Her er det en glat strikket sweater, men man kan faktisk gøre det i stort set næsten alt. Det kræver bare lidt mere fiksfakseri måske endda. Men her der kan du se lidt om, hvordan det foregår, når vi er live. Det er sådan en helt klassisk live-session, hvor jeg fortæller og viser og samtaler med kursisterne imens. Normalt når vi er live, så vil der ryge sådan en tekststrøm op over skærmen. Den er ikke med her, hvor det er, at jeg har taget videoen ud af Facebook og lagt den over på YouTube. Så der følger hele tekststrømmen ikke med. Men indimellem, så kan I høre, at jeg læser noget op, og I kan høre, at jeg snakker med kursisterne og alt det der. Men nu kan du se den her video her. Du kan lige få repareret din sweater, hvis du har en sweater, der er gået i stykker. Eller noget andet. Det kan også være sokker eller et eller andet. Og så, hvis du tænker, det der medlemsklub, sådan 12 ugers lang medlemsklub med 4 små kurser i strik, det er måske noget for mig. Så vil jeg lige kort fortælle, hvad det er for nogle kurser, vi har med. Vi har tilpasning af en opskrift, så hvis man vil gerne bruge noget andet garn, man har en anden størrelse end det, der lige er i opskriften. Ens mål passer ikke rigtigt. Det skal det handle om sådan på basisniveau. Ikke noget helt sindssygt crazy regning, men hvordan er du sådan helt basis lige kan regne om og lige hurtigt beslutte, vil du gøre sådan eller sådan? Og hvad nu, hvis garnet ikke lige helt har, sådan så den rammer på strikkefastheden 100%. Hvad så? Kan du gøre noget? Det kan du nemlig sagtens. Og det næste emne, vi skal have, det er gobelængstrik rundt. Men inden vi går i gang med gobelængstrik rundt, så tager jeg lige gobelængstrik frem og tilbage også, for det skal man altså kunne for at kunne strikke rundt. Så der kommer et emne med gobelængstrik. Og gobelængstrik, det er jo også det, der hedder intarsia, hvor du strikker nogle store, flotte farveflader. Det er ikke ligesom færre al-jakar og nordstrik. Det er simpelthen, man strikker i sådan store farveflader på en og samme tid, men man strikker kun med en farve ad gangen. Og der er altså ikke noget, der er syet sammen. Man gør det, mens man strikker. Jeg sætter lige et billede ind her. Jeg tror, det er Laura Dalgaard, der har lavet en super, super flot trøje. Og jeg linker også til, hvor du kan købe opskriften på den her trøje her. For den er nemlig mega flot. Så det lægger jeg lige ind her under videoen. Og så de næste to emner, dem bestemmer vi sammen i klubben. Så dem er du altså med til at bestille, hvis du køber din plads. Jeg har linket til, hvor du kan købe plads på din klub, lige her nedenunder. Og så starter vi jo i uge 2, og så er det 12 uger frem. Jeg håber, vi ses, men inden da, så kan du lige se med her og se, hvordan jeg reparerer et hul i en sweater. Inden jeg vender, så har jeg emnerne her til næste gang. Det er måske nogen, der gerne vil vide det, inden de betaler. Der er 31, der har stemt på gobelængstrik rundt. 32 med Anja, der har skrevet det. Og så er der 38, der godt kunne tænke sig lidt mere om at omregne opskrifter og tilpasse. Så de to emner, dem hapser jeg bare med alle de andre, de ligger altså langt bagved det. Så det er de to emner, der bliver helt sikre her, når vi kommer ind. Fitness, er det noget, man kan strikke? Ja, fordi der er jo stram op. Stram anden maske op. Det er jo fitness. Ej, jeg gad da godt at være sådan. Jeg cykler og sådan lidt, ikke? Og i gamle dage, der var jeg også i meget bedre form. Jeg har også arbejdet i fitnesscenter og sådan noget. Men jeg er blevet doven. Jeg indrømmer det gerne. Så, nå. Nu skal I bare se her. Jeg havde jo den her sweater på job for nogle, kan jeg godt sige, mange uger siden. Og så skete det her. Jeg havde en elev, der gik amok, og det hele gik lidt stærkt, og så kender I det med, at man går ud af døren, og så kan man bare mærke, jeg hænger fast i noget af den dør der. Muligvis dørhåndtaget. Det gjorde jeg.
fordi man sådan lige ikke lige får at se sig om, at det hele går lidt hurtigt. Jeg har gjort det, man skal. Ligesom hvis man kører galt. Stop skaden. Det har jeg gjort. Jeg har sat maske med at køre på alt, hvad der kan løbe her. Stop skaden. Sørg for, at den ikke kan komme mere til skade. Altså enten så skal man afsikre området, eller også så skal man få det ind til siden. Jeg har lagt det ind til siden her, så jeg har bare stoppet skaden, lagt det ind til siden. Afventet, at jeg fandt mit kvartenøgle, som jeg vidste, jeg havde. Og det var så overhovedet ikke et kvartenøgle, det var det her. For det vidste jeg, det havde haft med ud, da jeg holdt kursus på Fanø for september 2019. Der vidste jeg, at jeg havde det med til iCord-kursus. Så hvis jeg bare kunne finde mit kursusmateriale for da, og det har jeg fundet, så skulle jeg finde tråden, og så var jeg klar. Så, hvad hedder det? Nu tænker jeg, at det skal handle lidt om det. Så jeg tager kameraet ned, vender det om, lægger min nål. Min nål ligger ved min tekop, når jeg ikke kan finde den lige om lidt, ikke? Bare sådan, så hjælper mig med at huske det. Og så finder jeg lige et par pinde og sådan lidt, hvad jeg nu skal bruge for at redde, hvad reddes kan. Så jeg vender. Karen Margrethe siger, det lyder godt. Jeg har nemlig opskrift, for dengang jeg var så large, og nu bruger jeg ekstra large. Jamen lige præcis, jeg kender det så godt. Det er lidt fedt, det der med, at man lige kan omregne en lille smule bare, eller lige vide, hvor man kan gøre sig nogle tilpasninger og sådan. Og det er der mange, der snakker om, og der er mange forskellige måder at gøre tingene på. Jeg vil tage en tilgangsvinkel her, som der gør, at de fleste kan være med. Så man behøver hverken at være raketforsker eller matematikgeni. Det er sådan, jeg selv godt kan lide det. Og det tænker jeg, det kan de fleste andre også. Nå, nu skal vi se her. Hvad har vi med at gøre? Prøv at se. Jeg starter lige med her. Den her, den er jo sikret, den der er heroppe. Så jeg vender lige om, så kan I se her. Det der er sket, det er simpelthen, at snoren her, den jo er knækket. Så det er det, der er sket. Og der skal jeg have gjort noget, sådan, så jeg kan hæfte den. For der er slet ikke nok til at hæfte der, så jeg må faktisk travle endnu mere op, end hvad der er sket. Så jeg starter lige med at sætte de her to her på en pind. Og jeg vælger bare en tynd pind, for så ved jeg, så er det nemt at få maskerne på. Sådan der. Og sådan der. Og nu kan I jo se, den er strikket op fra og ned, for heroppe der hænger der bare en maske, og den går ned og ligner, der er to masker hernede. Det er altså fordi, det er et ben fra den ene maske, og et ben fra den anden maske, der ligesom hænger, jeg har fået taget op, som om det var to masker. Det skal jeg skynde mig af at sige. Godt, den her, den hænger her. Så tager jeg lige fat her også. Hiver i min tråd. Jeg kommer lige ind i billedet igen. I kan se her, der var der ikke nogen maske, der faldt fri. Andet end denne her. Godt. Jeg behøver ikke at lade den her glide længere op. Der er den her, der er glidet, men den her, den behøver jeg ikke at lade ryge længere op. Her der sætter jeg bare lige min markør på igen. Og så kigger jeg lige, har jeg nok til at hæfte med nu? Ah, vel. Og det her, det er sådan lidt langsomt lidt. Jeg tager lige en markør mere. Bup. Og så kan jeg også se her nu, her, når jeg giver slip her for den her tråd her, så er der også en maske herover der ryger. Så kom der en maske fri her. Og det her, det er jo sådan noget garn, som man elsker at have, ikke? Altså, jeg elsker det, fordi det er så flot. Jeg hader det, at jeg skal reparere i det, fordi det flosser jo helt vildt op. Det er gepard wool nummer 5. Og det var ikke, fordi jeg ville sige noget negativt om det. Overhovedet slet ikke. Jeg er ret vild med det. Det er bare, at det ikke er fedt at sidde og skal reparere i. Det er, hvad jeg vil sige. Så I kan se, det jeg bliver ved med nu her, det er jo bare, at jeg sidder lige og travler lidt op. Er det ikke bare noget guf, jeg har gemt til jer her? Sådan der. Og den der, den kom ikke fri, og det gjorde den der heller ikke. Typ. Så er der nogen, der tænker, nu må der da være nok til at hæfte med, Charlotte. Ja, men hellere være sikker end ked af det.
Så jeg tror faktisk lige, sådan der, så er jeg sikker på, at jeg har fanget den. Så skal jeg bare lige søb. Giv fri for denne her. Prøv at se her. Nu har jeg så mange masker hængende heroppe, at nu begynder jeg at bruge en pind. Sådan der. Godt. Så tager jeg lige min markør ud her. Til det her, der vil jeg faktisk ikke helt anbefale de her, vel? Der vil jeg anbefale en eller anden markør, der kan lukkes. Men det her, det var lige det, der lige lå foran mig. Så det er det, jeg har taget. Sådan der. Og så tænker jeg, okay, lad os prøve at se, om vi kan hæfte. Jeg vender forsigtigt lige vrangen lidt ud her. Så skal jeg have fat i den lange snor. Det var i hvert fald ikke den der. Det må så være den her. Jeg har haft håndværk og design i dag jo, så jeg kan sige, at når man tråder en nål, så er det nemt at lægge tråden henover, lige folde og køre på. Havde god hjælp med dig en hel klasse, der ikke kunne tråde en nål. Jeg siger det bare. 6. klasse. I lå mig lige lære nogle 6. klasser at tråde en nål her i weekenden. Sådan. De kan så meget andet. Det skal de have. Altså, det skal de have. Jeg går herind, og så hæfter jeg med maskesting. Og hvis man har glemt, hvordan man hæfter med maskesting, og det kan se, jeg kan næsten ikke være her for min strikkepinde her, så skal jeg lige se, hvordan jeg kan være her. Og at du så også kan få lov at se med. Sjup. Sådan der måske. Sådan der. Så kører det. Så skal jeg bare lige have hæftet igen her. Eller have nålen på. Sådan. Godt. Det er også fordi, de der pinde, der er bare en anelse i vejen. Så jeg skulle måske bare have holdt mig til maskemarkørerne. Men jeg er også lidt bange for, at maskerne de glæder af, fordi det her det er sådan noget blødt, lækkert, 100% lækker blød merino, som der er fantastisk lækkert blødt at have på. Virkelig lækkert blødt. Men død og pine, det travler altså. Man skal ikke give slip på en maske her, så siger det bare brrr, sådan væk. Det er bare helt almindelige maskesting, jeg hæfter med, og det er spraglede garn, så jeg tænker, det ser underligt ud hjemme ved jer. Jeg hæfter bare lige et sting mere her, ikke? Så hæfter jeg ikke mere, fordi at det der med at hæfte, det har I set så tit nu. Og der ligger også masser om det inde i gruppen. Sådan der. Se, nu kom den her ikke helt med. Det synes jeg alligevel, den skal. Så efterfølgende, inden jeg gør noget som helst, så vil jeg selvfølgelig sørge for at få hæftet færdig. Sådan så den er hæftet rigtigt, og jeg vil få hæftet, altså indtil man til sidst, I ved, I kender godt det med, så går man ind med nålen, og så tråder man nålen på nålen igen, og så videre, ikke? Bare for at få det hele med. Sådan der. Så løber den ingen steder i den side. Og der fik jeg sådan cirka 4 masker mere. Inden jeg fortsætter nu her, så vil jeg gerne lige have fanget den her maske her, så den er på højde med de andre. Det kan jo gøres på flere måder. Og jeg ved, lige så snart jeg går i gang, så er der måske 11 af jer. Eller måske lidt flere, ikke? Så der siger, hvorfor bruger du ikke en hækkelnål, Lotte? Og det har vi snakket om før, men jeg siger det gerne igen. Jeg hækler jo ikke så gerne. Og hvis man ikke tror på mig, så kan man gå ind og se videoen om kanter. Eller modulen med kanter, så kan man jo se, hold nu kæft, man, hun kan jo ikke hækle. Og der må man gerne grine. Altså det er sådan, hvis man vil have en komedie en aften, så er det en rigtig god komedie. Sådan der. Så jeg samler bare lige maskerne op her. Sjup. Så er den her reddet. Og det jeg så gør, I kan se, at den er blevet hævet lidt, ikke? Så kigger jeg lige på den. Så tænker jeg, gud, er den måske blevet drejet, eller er det bare lige, kigger lige lidt på, hvordan det ser ud herinde, baby. Jo, det kunne godt ligne, at den var blevet drejet. Godt være, at I skulle smide den igen. Zip. Og når den er blevet drejet, så mener jeg det der med, at den sidder lidt skævt her. Kan I se det? Den er der blevet drejet. Den søde lille maske. Sådan der. Lille maske. Jeg har været til teparty med kaninerne i dag. Bedste Helle.
altså det er min tante, men hun tager med. Min faster, det er ikke min tante, min faster, undskyld Helle. Leia, hun elsker sine små kaniner, og vi har holdt teparty med dem i dag, så det var altså en dejlig gave, du gav. Og Maja siger, jeg synes, det bliver pænere med pindene. Jamen, det synes jeg jo nemlig også, for mig i hvert fald, men det er jo højst sandsynligt nok, fordi jeg jo så ikke rigtig hækler. Sådan der. Så der skal man jo gøre det, der er ens præference. Den her maske her, den kan se lidt løs ud et stykke tid. Det, man kan gøre, det er, at man kan begynde at få et del noget af viden, for jeg har jo fået trukket i den på et tidspunkt, der hvor det hele er blevet løbet lidt løbsk. Sådan der. Så trækker jeg lidt af det overskydende til den ene side, og lidt af det overskydende til den anden side. Sådan der. Godt. Så skal vi jo have travlet noget op herover i den anden side. Og nu var det jo sådan cirka 4 masker over i den side, der gav god mening. Så tænker jeg, det er det jo nok også her. Så jeg starter bare med at sætte den her maske på pinden, fordi den er fri. Eller på vej til at blive fri. Og så går jeg ind og griber fat i den næste her. Og trækker i garnet. Og så går jeg lige ned og ser. Så kommer der vel noget frit hernede også. Det gør der i hvert fald. Prøv at se, der hænger noget lige her. Og jeg tror også, det kunne se ud. Næ, det er bare et ben der. Det er bare, fordi det hele er trukket lidt langt. Prøv at se her, når man kigger her. Det ser lidt vildt ud. Men det er det altså ikke. Der er ikke noget her, der er så vildt, at det kan reddes endnu. Og se, hver gang jeg hiver i tråden, jeg skal jo altså hive tråden 2 gange gennem en maske. Hvad hedder det? Og før masken den ligesom løber. Så jeg behøver jo ikke at være så bange, vel? Jeg kan godt se, at det faktisk er lidt svært at få det til at løbe den her vej. Og det var også det, vi snakkede om, da vi klippede, at det travler jo helst ikke så langt den der vej. Og masken, der var løbet, der hang fast i døren, den er også bare det en maske, der bare løbet. Men det var nok til, det så død ærgerligt ud. Og jeg gik med den resten af dagen på arbejde. Altså det gjorde jeg. Jeg satte bare lige... Jeg løb på ned i håndværk og design lokal. Lånte et par, hvad hedder det, sikkerhedsnåle, og så satte jeg faktisk bare sikkerhedsnåle i. Og så passede jeg jo selvfølgelig på, ikke? Altså, jeg er jo ikke nogen daredevil. Nu skal jeg ned og se her, hvad er det for en maske, jeg skal fange, når jeg kigger her. Kan I se, når jeg hiver? Så ligger den lige her. Og jeg ved godt, at det havde da været federe, hvis det her det havde været en hvid trøje, det her det var sket i, ikke? For så havde det jo været nemt at se, hvad jeg lavede. Nu tæller jeg lige 2, 4, 6, 8, 9. Jeg tænker, den er sgu ikke helt klar til at, undskyld sproget, den er ikke helt klar til at blive repareret endnu, eller blive hæftet. Og jeg hæfter, inden jeg gør noget, og det gør jeg i begge sider. Og det gør jeg, fordi jeg vil have den her, tråd her, den med at have sikret. Så kan I se, så hænger der alt muligt her, det er fordi, der er hæftet inden, om på den anden side, tidligere. Så nu får jeg, nogle endehæftninger hernede. Og sådan bliver det. Sådan der. Godt. Jeg prøver igen. Jeg skubber altså meget til jer, men det er så lidt kan jeg være her. Jeg prøver igen lige at vise, hvad det er, jeg gør her, når jeg hæfter enden. Jeg følger simpelthen maskerne rundt her. Og så syr jeg med maskestænger. Og jeg skal jo være klar på, at jeg jo skal hæfte, 2 ender mere for den tråd, som jeg sætter til. Hvis jeg havde været hjemme, og den her skade var sket, så var der måske bare løbet én maske. Og så var der ikke mere, der var sket. Så kunne jeg sagtens finde på at tage en tråd, bare lige at binde om masken. Eller om maskerne, fordi der er jo en, der løber hver vej. Og så bare trække dem ind på rangsiden, uden at gøre mere ved det. Og så bare, hæftigt der ender der. Det kan man sagtens gøre, uden det kan ses. Og særligt, hvis det er ret riller. Knap så særligt, hvis det er pind 12. Fordi så er masken jo sindssygt tydelig, ikke? Så jeg hæfter lige en mere. Så nu kommer jeg over i noget ribværk her. Jeg må have hæftet lidt skævt. Det tror jeg. Jeg skal lige have den hernede. Jeg har hæftet lidt skævt. Hvad er det for en aflukning, du har brugt? Jeg har brugt italiensk aflukning på min rib kant her. Er det den, du spørger til, Susanne? Nej, Henriette.
Og lige nu, der hæfter jeg bare enderne. Sådan nogenlunde. Jeg hæfter dem ikke 100%. Jeg hæfter dem selv senere og bagefter. Men nu har jeg ligesom fået en idé om, at altså alt det her, der kan nok nå at hæftes en 3 gange mere inden. Sådan der. Så er der i hvert fald skadekontrol. Jeg tager lige en tortilla. Ja, det er den italiensk, og den er jo med i modulet med opslag og aflukninger. Og hvis man er indehaver af Lene og Mins nye bog, så der er reklame, så har man en fotovejledning på den også. Og på min YouTube-kanal har jeg enormt mange videoer med den. Det jeg lige gør nu, det er lige at tjekke her, om alle mine masker her, de ligger sådan, som jeg gerne vil have dem. At der ikke er noget garn, der splitter. Prøv at se denne her. Jeg vil gerne lige dreje en lille smule. Sådan der. Måske også den der. Syp, syp, syp. Og jeg sætter den lige tilbage igen på den mørke pind. Det jeg gerne vil have. Om jeg vil anbefale italiensk aflukning til små børneærmer. Den er jo ikke elastisk. Den er faktisk en anelse slatten i det. Og ellers så vil jeg også sige, hvis man får syet for stramt. Det har jeg nemlig også set ske. Man kan også komme til at sy den alt for stramt, sådan så den slet ikke kan give sig. Men prøv at se her. Det er okay, men I kan også se, at den er sådan lidt slatten. Jeg vil anbefale den på små børnetrøjer, hvis man har god føling med den. Hvis man sådan ligesom er typen, der godt kan mærke, nu har jeg, nu kan det godt være, at jeg skal passe på, at jeg ikke syger strammere. Eller, nu bliver det for løst, nu må jeg lige stramme lidt op, mens jeg strikker. Hvis man ligesom ved, at man har så meget styr på den, så ja, så kan man sagtens. Og ellers så anbefaler jeg jo tit til børnetøj, at man bare lukker af, som maskerne viser. Her der tror jeg, jeg har tabt en maske. Og så er det jo den her, der sådan... Det er lidt sådan mellem maskerne. Man kan ikke rigtig helt se, hvad det er, vel? Fordi det er jo sådan nede i en rib, og noget, der kommer den anden vej fra, der skal sy sammen med noget. Så det er ikke helt... I kan godt se, jeg har en retmaskeben. Jeg har et retmaskeben, hedder det, og et vrangmaskeben. Det er sådan lidt forkert at se på det her. Man vil være sådan i tvivl. Åh, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Det er altså fordi, det her det ikke er min strikkeretning. Den her, den hænger fast herover. Nu tæller jeg lige 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Super godt. Så ser jeg lige her. Jeg griber lige ind og stjæler det ben herover fra. Den her, den ser god nok ud. Så tror jeg, det er denne her. Yes. Her. Så går jeg lige ind og stjæler et ben herfra. Godt. Grunden til, at jeg lige snupper et maskeben, sådan så den har et halvt led her, og et halvt led altså i hver side, sådan så den ligesom griber fast i den maske, som der sidder fast herovre i. Og prøv at se, her, der kan jeg også godt se, her der kan den ligesom ikke tage fat i noget, for så går jeg ind og tager fat i en maske, hvor der kommer en anden maske ud af. Herovre, der kunne jeg godt gøre det, fordi der hænger masken her. Den kommer ikke ud af en anden maske. Den er ligesom der. Sådan. Nu skal det sy sammen. Jeg behøver sådan set ikke at vende det eller noget som helst. Og det gør jeg heller ikke her, fordi så vil vi ikke kunne være her. Eller jo, det gør jeg faktisk. Jeg tænker lige en gang. For jeg tror, det er noget sludder, jeg siger lige nu. Jo, jeg vender det. Her. Bare fordi, at jeg bliver i tvivl, om det er noget sludder, jeg siger, at man kan sy for begge veje af. Nu her. Så nu vender jeg det bare lige for at være sikker. Det kan sagtens være, at man kan. Jeg har bare lige, måske lige glemt, om man kan, fordi det er længe siden, jeg har gjort det her. Jeg har jo tit gjort det i glatstrik. Der sker der ingenting. For eksempel, når man lukker noget sammen, så sker der ingenting. Så derfor så siger min intention mig, at der sker ikke noget. Man kan sagtens gøre det. Men for god ro og orden, så vender vi det lige, så jeg har strikkeretningen, den kommer den her vej fra. Herop, der er der jo i virkeligheden en vrangmaske her. Og fordi jeg tyrer mellem masker, så kan jeg ikke rigtig gøre så meget ved det.
Jeg kan bare sy min maskestæng. Og jeg lader bare tråden hænge herude på retsiden, så jeg kan køre den ind og hæfte den senere. Og jeg starter jo med at sy ind i en maske her på den forreste pind, som om jeg vil sy vrang. Og så lader jeg hænge nok til, at jeg kan hæfte. Og min tråd, den er jo i hvert fald meget mere end 4 gange så lang som det, jeg skal hæfte. For jeg vil være sikker på, eller sy sammen, for jeg vil være sikker på, at jeg også har nok til at hæfte med. Og at jeg kan hæfte langt. På den bagerste pind syr jeg ind i, som om, at jeg skal sy, ret. Og så, det er fordi, jeg lige læste, hvad Anne hun skrev. Man kan vel heller ikke vende, når man broderer vaskesting. Nej, men så kommer man til at sy mellem maskerne. Det var nemlig det, jeg kom til at tænke på. Så kommer man til at sy mellem maskerne, men det gør jeg jo alligevel her. Men så bliver det i hvert fald pænt ned til ribben, kan man sige. Nu er det ramsen her. Hvor mange kender den her i forvejen? Sy sammen med åbne maskesting. Så jeg syr retter af, vender nålen og syr vrang op lige. Vi har jo haft den før. Så nogen kan den. På den bagerste pind, der hvor jeg kan se mine vrangmasker, hvis jeg ikke havde rib, der syr jeg vranger af, retter blive. Starter man altid på den forreste pind, uanset hvor tråden kommer fra? Nej, det gør man ikke. Hvis tråden den kommer fra den forreste pind, altså hænger her, så starter man med den bagerste pind. Og hvis tråden kommer fra den bagerste pind, så starter man med den forreste pind. Og det er bare vigtigt, at man bare husker, at første maske på forreste pind, det er først vrang og bli, og på bagerste pind, så er det først ret og bli. Og så næste gang, så er det retter af, vrang og bli, vranger af og ret og bli. Det giver sådan måske ikke mening, mens man siger det, vel? Så hvis der sidder nogen derude og tænker, what? Hvad sagde du, Charlotte? Så kan jeg godt forstå det. Nu kommer tråden her bagfra. Jeg bruger den altid til sokkertåer. Tæer i sokker, der er strikket fra skaftet ned. Hernede syr ind i den, som om jeg vil strikke ret. Jeg går altså ind i masken, som om jeg vil strikke masken ret med min nål. Trækker masken af. Vender nålen og syr ind i den næste, som om jeg skulle strikke den vrang. Og jeg syr jo i hver maske 2 gange. I kan godt huske fra før, at jeg skulle hive tråden igennem 2 gange. Og det er jo fordi, en maske består af 2 ben. Her, der syr jeg igennem. Her vrang og løfter af, ret og lader blive på. Sådan. Og jeg strammer bare til, så min masker har den rigtige størrelse. Retter af, vrang og blive. Læg mærke til, hvordan jeg syr under pindene her nu. Jeg lægger ikke henover, men jeg syr under. Og så siger jeg, vranger af. Ret at blive. Jeg skal lige sy ordentligt ind i masken her. Og Johan, hun kender ramsen i søvne. Ja, det er godt. Det er godt. Så når jeg kommer og vækker jer om natten, så er der 2 ting, I skal kunne. Det er den her, og så skal I kunne, hvordan strammer man sin rib op. Strammer op i første vrangmaske. Og Hanne siger, jeg troede aldrig, jeg ville få det lært, men øvelse gør jo mester. Lige præcis, det er nemlig, hvad det gør. Og det er også okay, hvis man siger, at jeg bruger den ikke så tit, så synes jeg altså, det er okay, at man siger, at jeg skal lige kigge i min video, eller et kompendie, eller et eller andet, en bog, hvor jeg har det i. Det er helt okay at sige det. Det skal jeg jo også selv med PK-opslag. Blandt andet. Bagerste pind, vranger af, ret og blive. Er der nogen, der aldrig har set det her før? Altså den her sammensyning her. Ej, der hænger mange hår i den. Jeg har haft løst hår den dag, jeg har haft den på. Retter af. Vrang og bliv. Jeg laver medlemsklubben stå åben i hvert fald til og med uge 1. Det kan jeg godt sige. Der kan I roligt bare hygge jer derinde, mens jeg får ryddet op og alt det der. Jeg har tænkt mig at prøve noget nyt i år nemlig. Jeg har tænkt mig at prøve at holde juleferie. Retter af, vrang og bliv. Jeg har tænkt mig, at, uanset om vi skal ses med nogen eller ej, nu får vi jo at se 7.13, knock on wood og alt det der. Der er ingen corona her. Om vi skal ses med familien eller ej. Vrang af, ret og bliv.
Jeg elsker, der er nogen, der skriver, jeg synes, det var svært, nu er den bare nem. Hanne, det er nemlig rigtigt. Den virkede så svært, at man skulle lære den. Jeg kan tydeligt huske, og jeg kan huske første gang, jeg skulle lave en video, ikke? Altså, jeg var ved at dø. Så her der sagde jeg, retter af, rang og blive. Jeg kigger lige på den imellem for at være sikker på, at min maske har den rette størrelse. Og prøv at se, det gør overhovedet ikke noget, at den her lille her ved vrangmasken, den kommer ned og bliver ret. Det er der jo ikke et øje, der kan se. Og Vibeke, hun siger, rigtig god idé med juleferie. Ja, tak. Vi snakkede lidt om, hvornår havde vi sidst holdt ferie. Altså begge to sammen, helt ferie, sådan uden at man skulle arbejde. Det gjorde vi sidste år i sommerferien. Altså ikke i år, men sidste år i sommerferien. Det var sidst, vi holdt rigtig ferie. Så, ja. Er det ikke den samme ramse som ved italiensk aflukning, siger Gitte? Det er det nemlig. Og den lette italienske aflukning, det var godt, du sagde det, Gitte. Det var simpelthen lige mit cue. Den lette italienske aflukning, det er, når man har strikket, og man skal til at lukke af, så deler man på to pinde, ligesom her. Så har man retmaskerne på den forreste pind, og vrangmaskerne på den bagerste. Og så kan man sy sammen sådan her. Og så har man en italiensk aflukning på den nemme måde. Retter af. Vrang at blive. Men ellers så jo, så er det nemlig præcis samme ramse. Fordi det er jo det, man gør, man syr i ret og vrangmasker. Retter af. Vrang at blive. Jeg er også ved at se, om jeg ikke kan få lært mig at lave en syd aflukning til for eksempel en to ret, to vrang. Eller tre ret, to vrang. Et eller andet. Men ja. Det må jeg lige se, om jeg kan finde ud af. Det er en hyggelig måde at have strik kommet sammen på. Det er det nemlig. Sådan er. Og jeg kunne se, at der var også nogen, der ønskede, sådan, at vi kunne have noget fælles på Zoom eller lignende. Og det er jeg jo også helt frisk på, hvor flere de kan gå live. Nu har jeg selv lige været på det berømte Teams, som man bruger i folkeskolen her under corona. Det fungerede meget godt. Der var 9, der kunne være på ad gangen, og så rakte man hånden op, og så kunne man blive trykket på af den, der administrerede det. Og jeg mener, det er det samme i Zoom. I Zoom mener jeg, at jeg kan ikke huske, hvor mange der er, man kan være på samtidig, mens det er gratis, men ellers så kommer det til at koste noget. Nu kan I se her. Nu skal jeg lige have den her tråd herinde på vrangesiden på en god og ordentlig måde. Så jeg venter lige om, så jeg lige kan se, hvad jeg har at gøre med her. Og så er jeg jo kommet ud hernede. Kan I se, hvad det her, det grangivligt kunne komme til at ligne lynhurtigt? Et maskestæng. Prøv at se her. Sådan der. Og så går jeg bare lige tilbage hernede, så jeg lige kan få lukket den her maske, eller den her snor af. Og så skal jeg jo bare have hæftet mine ender her bagefter. Vil I have troet, at jeg lige havde flænset den her? Eller hvad? Sådan der. Nu gør jeg ikke mere ved den nu her, for jeg skal bare hæfte enderne. 50 på Zoom, siger Addy. Fedt, Addy, at du lige vidste det. Så kunne man jo lave noget med nogle hold. Eller et eller andet, finde på noget. Det var en rigtig god idé. Jeg vender lige kameraet nu. Hvis det skal være gratis på Zoom, kan man kun være to på Zoom. Er man flere, så bliver det lukket efter 45 minutter. Jamen, det er nemlig rigtigt. Og det var heller ikke, fordi det skulle være sådan en tutorial-agtigt. Det skulle være sådan noget strikcafé i hygge. Halløj, hvor alle kunne få lov til at snakke. Og jeg ved faktisk ikke, hvordan det er på Teams, hvor mange man kan være på der. Må vi lige se hele trøjen, siger Bente? Ja. Nu tager jeg lige min nål ud og lægger den over i mit peberkagehus her. Sætter den fast her, så den ikke bliver væk. 2 sekunder. Sådan. Og så har jeg jo ikke fået hæftet tråden, skal jeg huske på. Den her, den er fra Rock Mit Ravland kursus, hvor man kunne lære at strikke ravland. Der er flere af jer, der har været med på det. Og det her, det er oppefra og ned versionen med vendepinden i nakken hals. Og den har været godt brugt. Så den er lidt fnukker. Sådan her. Og den har jeg jo strikket efter min egen mål. Og jeg tænkte, uden at I får det hele fra Rock Min Ravland, så tænker jeg til det med ligesom at omregne og sådan noget der. Der tænker jeg, der kunne vi godt tage lidt udgangspunkt i noget af det, som der er i kurset Rock Din Ravland, fordi det kommer jo ikke live igen før 2022. Det var det. Jeg håber, du har nydt den her video her. Den var jo lidt lang, men sådan er det jo i medlemsklubben. Det er jo slow netting, så det er maske for maske, trin for trin, og ja, det går lidt langsommere, end det ellers gør på min kanal, og det er jo også det, der gør,
at du får lidt mere. Du får meget mere med i medlemsklubben, end du gør ved bare at følge min YouTube-kanal. Så tjek medlemsklubben ud her nedenunder.